en let måde at finde ud af, om du er almindelig, lav eller højvristet, det er at tænke over det der med, når du prøver nye sko. Føles det altid lidt som om, at selvom skoen passer i fodlængden, altså du er en 38, du prøver en 38, den sådan strammer lidt. Hvis den strammer, så har du højst sandsynligt en høj vrist. Og omvendt, hvis du sådan lidt føler, at du svupper rundt i den igen, selvom den passer i længden, så har du højst sandsynligt en lav vrist. Og hvis skoen bare passer perfekt hver gang, så har du det, man kalder en almindelig vrist. Og når det kommer til det med strømper, så er det lidt det, jeg plejer at sige, man skal gå ud fra. Men hvis du vil være helt, helt sikker, så er du nødt til at strikke en prøve først. Og sådan en prøve, den kan du strikke super, super let. Lad os sige, at du har fundet en opskrift, du vil rigtig gerne strikke den, men du er i tvivl om du passer den her hele konstruktion her. Så det du gør, det er, at du slår det antal mask op, der skal til sokken. Og så strikker du et lille stykke rib, 1,5-2 cm. Og så går du simpelthen i gang med at strikke hælen. Og når du er færdig med at strikke hele hælen, så slutter du igen af med 1,5-2 cm rib og lukker af. Jeg skal skynde mig at sige, at det skal være i det garn, du skal strikke med, og på de pinde, du skal strikke med. Og så tager du ligesom din hæl på, ligesom du vil tage en bikinidel på. Og så prøver du den på. Sidder den godt? Hvis den ikke sidder så godt, jamen, så skal du simpelthen finde på at strikke en anden hæltype, hvis du vil strikke den her sok. Jo flere hæltyper du kender, jo lettere er det også at bytte ud og bare strikke noget andet end det, der står i opskriften. Og sokker, modsat svætter, så sokker det faktisk super let at bytte om på, om man strikker den ene type hæl frem for den anden. Det spiller ikke den helt store rolle i forhold til, hvordan er sokkens endelige udtryk, det kommer til at se ud. Og hvis du tænker, at det her det er noget, du rigtig gerne vil lære meget mere om, så har jeg et 5-ugers online kursus, der starter fra uge 7 og 5 uger frem, der lige netop handler om at strikke sokker, der passer. Sokkebootcamp, eller strikkebootcamp, som det i virkeligheden hedder, det er min mest populære bootcamp. Og bootcampen, det er et 5-ugers online kursus, som jeg har 2 gange om året. Og det er altså 3 år siden, jeg havde om sokker sidst. Og ja, folk har glædet sig til, at det kom igen. Selv gamle kursister er med igen.